Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Grænsens helt store blandt selv slik kun 3 kroner og 92 øre per 100 gram. Så gik der endnu en dag, og vi er meget tæt på Superliga-starten. Fredag aften herude på Sydbank Park går det løs mod FC Midtjylland. Vi fortsætter vores lille spørgsmålsrunde som optakt til Superliga-starten, hvor I fans derude har stillet spørgsmål til Glenn Riddersholm her. Og jamen, jeg tænker bare, vi kaster os ud i det. Der er en Kasper Wermtoft, som spørger, hvis fansene på stadion skal gøre én ting markant anderledes for at pace holdet yderligere frem, hvad skal det så være? Jeg tror faktisk, at Kasper, han er ikke en af vores gutter over for Træfpunkt. Det tror jeg faktisk. Gamle Haderslev drenge var med i Osvald Ultra tilbage i gamle dage. Jamen, stærkt. Jeg vil sige, et, så vil jeg gerne understrege, jeg er glad for alle de mennesker, der kommer på stadion. Jeg er glad for alle dem, der bakker op, og jeg kan jo mærke, at hvis man har 100%, så har vi måske kun udnyttet 15% af vores fulde potentiale i forhold til fanopbakning og intensitet på stadion. Men vi er jo på vej, jeg kan jo mærke det, og jeg kan mærke, det florerer. Og noget af det, vi i hvert fald har mere brug for, og noget af det, vi godt kan lide, når vi kommer over til Træfpunkt, det er, at de tør sætte sig selv på spil som fans. De tør at lægge den her pæne privatperson lidt til siden, og så komme med fuld power og sætte sig selv på spil. For det smitter positivt af på spillerne og på præstationen nede på banen, ligesom vi også mærkede i pokalfinalen. Men man skal huske, hvis vi skal lave en vinderkultur i Sønderjysk, ud over overraskende en enkelt gang her og der, så er det jo hver eneste kamp, hvor vi skal sætte os selv på spil. Det er ikke kun lige, det er jo ikke hver dag, man står i en finale eller i en Prag-kamp eller vinder sølv. Så hvis vi skal skabe den der vedholdende kultur, så er det hver eneste kamp, også selvom vi spiller en eller anden onsdag aften kl. 19 mod Horsens. De 3 point er lige så vigtige, som hvis vi vinder over Midtjylland på fredag. Og der savner jeg nogle af dem, der er lidt mere, hvad kalder man dem, stemningsskabende fans. Lidt eller Per. Jeg synes jo, Per, jeg har næsten følelsen af, at Per, han er faldet forkert ud i forhold til mange af de andre Sønderjysk-fans, for han sætter sig selv på spil. Han tør at kaste sig ud og råbe og skrige sin frustration eller sin glæde ud. Og det der, det har vi mere brug for. Og det ved jeg godt, kan være lidt svært, men jo flere vi er, jo mere kan vi få dyrket den der, fordi det er det, vi mangler. Fordi når jeg kigger på de almindelige mennesker, der kommer på stadion, jeg synes, de bakker virkelig godt op. Vores langside bag ved der, hvor jeg har trænerbænk, jeg synes, det er en af de rigtig gode langside. Vi har dansk fodbold, der kan klappe og lægge pres på dommerne og så videre. Nogle gange, så er det bare mest, når det er uretfærdigt, eller spillerne, der er nogle ting. Jeg kunne godt tænke mig, at det sådan var vedholdende støtte hele tiden, uanset hvad måltavlen viser, fordi støtten i fællesskab med de dyder og værdier, vi har i Sønderjysk, der er det bare vigtigt det hele tiden. Der kan vi godt være lidt dygtigere. Men vi er på vej, men ja, det kan som alt andet, og ligesom mit arbejde blive bedre. Hvad siger du til det, Martin? Du er også fan, har været derude i mange år. Jamen, jeg synes det jo, nu er der jo kommet den her ombygning på stadion, og vi har ikke rigtig prøvet at få lov til det. Vi har stået dernede i en kamp, hvor det bare var, jeg ved ikke, om man siger på TV, det er jo pis, var. Det regnede exceptionelt meget den dag. Og så kom det her corona, og så har vi faktisk ikke fået lov til at få bygget. Det er jo noget nyt, der skal bygge op. Det er et nyt sted, vi skal være, og fundamentet er der, men det er nemmere for folk ligesom at komme ind og være en del af det her fællesskab. Så jeg håber, at det kommer til at udvikle sig, og det er ligesom Sønderjysk som klub, så skal fanklubben også udvikle sig. Mm. Du kan følge op med et spørgsmål. Thomas Vester Clausen, er du faldet til i byen? Ja, det må jeg sige. Virkelig meget. Jeg har boet her siden maj måned sidste år, og jeg elsker at være her i Haderslev. Familien er faldet godt til. Hunden er faldet godt til. Og vi er bare faldet godt til. Vi elsker at dyrke området og alle de fantastiske muligheder, der er her. Og gå op fra, hvor jeg bor, bare nede i byen og mærke livet og stemningen osv. At man en hverdag kan sætte sig ned på en af caféerne hernede. Der er mange dygtige og lækre spisesteder osv. Og kan mærke, at der er mennesker og der er liv. Det er noget helt andet end Ikast, hvor jeg boede i før. Så jeg er kommet til en dejlig by. Der er nogle ting, jeg som fodboldtræner savner. Men når jeg kigger på, at jeg som privatperson er her i byen, så må jeg bare sige, at det er en by, som hvis ikke jeg var så ung, som jeg var, så kunne jeg, eller hvis, det kan også være, at jeg bliver pensioneret træner her i Sønderjysk, så bliver jeg boende her, fordi jeg kan godt lide at være her. Jeg synes, det er rigtig skønt her, i ikke bare i Haderslev, men i hele det syd- og sønderjyske område. Nu har vi lige været i Tønder på træningslejr. Hold op, en lækker by også. Altså, der er virkelig, ja, vi holder af Sønderjylland. Det er godt at høre. Ja. Du skal til julemarkedet i Tønder så til december. Ja, det har jeg hørt. Ja. Det skulle være godt. Der er også et julemandsløb, hvis det også var noget, for du også skal være med i nissekostyme. Jeg er frisk. Ja, du vil lige tænke over det i hvert fald. Oliver Groth spørger,
Bliver savnet til Bo Henriksen og jeres højlytte diskussioner på sidelinjen lige så stort for dig som os på tribunen? Nej. Det er et stort tab, ikke? Ja. Undskyld. Tak. Jamen, det står der ikke. Ja, men det er derfor, jeg har dig med som medvært i dag, for at du lige kan... Men det, de mener, kommer det, fordi det, altså netop den langtid, som du snakker om før, de kan godt lide, at der er lidt lir dernede. Kommer du til at savne ham, hvad det angår? Ja, selvfølgelig. Altså, det gode er jo, at... det dårlige er jo, der er for mange, synes jeg, konkurrenterne, der var ude af italesæt og give Bo selvtillid med, at når der nu ingen tilskuer var på stadion, så kunne han styre kampene. Og det beviste vi jo bare i pokalsemifinalen. Det kunne han ikke, fordi der overdøvede vi ham jo og styrede det. Men ja, min tilgang til trænergangen er bare måske ikke så ultimativ som Bo's i forhold til kommunikationen. Men Bo og jeg er jo sindssygt gode kollegaer, og vi har jo nyt af de der kampe, som der har været, og selvfølgelig kommer til at savne Bo. Men nu er der en anden god af mine kollegaer, som jeg kender langt bedre end Bo, som jeg selv har været med til at arbejde sammen med i mange år, Jonas Dahl. Og han kan også godt råbe, det bliver bare lidt på en anden måde. Nu kommer han så til at stå på tv, og det kan man have mange holdninger til, men så skal han til at kloge sig på os, som vi håber, han kan være neutral. Du kan altid skyde igen på, at du jo, der var jo den der jongleringskonkurrence, hvor du var op mod den tidligere Superliga-bomber, Bo Henriksen. Ja, der slog vi ham også. Altså, det kan godt være, at han har spillet, men han kan ikke jonglere, det kan vi jo se. Nej, det kan du til gengæld. Det kan jeg. Ja, det var dig selv, der satte loftet for den. Ja, ej, det var nemt. Det var en af de letteste sejre i mit liv. Ja. Mikkel Friis Poul, hvad er forventningerne til den kommende sæson? Ja, altså... Det er jo vanvittigt spørgsmål, og det mener jeg konstruktivt. Man kan sige, inden vi begynder at kigge så meget på en masse ting, så tror jeg, at vi skal have transfervinduet lukket den 5. oktober. Fordi at det kan jo lynhurtigt ændre sig. Men samlet set, så har jeg sådan, vi har jo snakket lidt om det her i snakken, ikke? Altså, vi forsøger at gøre alt, hvad vi kan for at komme i gruppespillet i Euroleague. Vi forsøger at genvinde DBU-pokalen, Sydbank-pokalen. Og så er det klart, at i Superligaen, der kunne vi godt tænke os at have lært af alle de ting, vi var igennem de sidste år, og følge dem og følge i fodspor på det momentum, vi fik skabt, inden vi gik på ferie. Fordi at vi kan se på underfladen, der ligger der en masse ting, at vi kan tage til det næste niveau. Og det kræver, at vi kan stille det samme hold flere gange, og at vi får den der selvtillid, der også er nødvendig. Og så håber jeg på, at vi kan få sådan en afstand til de her nedrykningskampe, men det, altså rent økonomisk siger man jo altid, at det er økonomien, der afgør Superligaen. Og der må vi jo sige, at det er Horsens, og det er Sønderjyske, og det er Lyngby. Så Vejle er lidt svært at blive klogere på, fordi det er jo nogle vanvittige navne, de hiver til. En vanvittig stor både trup, de har, som er meget atypisk i forhold til, at de er oprykket fra første division. Så de er sådan lidt en ubekendt faktor. Og resten der kan vi ikke der kan vi ikke konkurrere på det. Men sætter vi vores start 11 op med vores bedste spillere, og vi kan stille med dem, så har vi et fantastisk hold. Så kan vi slå hver eneste modstander, uanset om det er på hjemmebane eller udebane, på dagen, hvis vi møder ind med det rigtige moment og den rigtige tiltro. Men det er ikke, kunsten er jo ikke at gøre det én gang. Kunsten er at skal køre det over mange runder. Og der bliver kontinuiteten i forhold til start 11 helt afgørende. For så kan vi godt komme til at lege lidt med nogle positioner længere fremme end sidste sæson. Men der er også bare nogle ting, der skal være opfyldt, før det er realistisk. Yes. Vi går videre til Jakob Antonsen, som er en fast spørger i de programmer, vi nu laver her, hvor vi har fansene med fra sidelinjen. Han spørger, hvis du skulle rejse Europa tynd i en autocamper med en af de andre i staben, hvem skulle det så være, og hvorfor skulle det lige være den person, som ville gøre turen det hele værd? Det er jo en presbald, fordi jeg har jo en fantastisk stab, vil jeg gerne understrege. Jeg kom jo til uden nogen med for første gang, og jeg må sige, at jeg er super glad for de folk, vi har her i staben. De arbejder benhårdt for Sønderjyske hver eneste dag, kommer ind med enorm entusiasme og engagement. Men det er jo mange dage, man skal være sammen. Og jeg tror, at jeg vil vælge Niels Slodberg. Fordi at vi kan være rolige, afdæmpet og reflekterende og have dybe samtaler omkring livet og følelser og familie og så videre. Og samtidig kan vi være fuldstændig op at ringe og være klar til at slå hinanden ihjel, når vi spiller en eller anden konkurrence. Ligegyldig konkurrence. Det der med spektrum med at kunne gå og være i fordybning og sætte sig selv på spil og gå efter at vinde.
der rammer vi sådan meget godt hinanden lige på det område, og så kan vi også supplere hinanden på hinandens både styrkeområder og udviklingsområder. Så lang en tur der vil det nok være Niels, men jeg vil ikke være ked af at rejse med dem alle sammen på én gang, eller med dem alle sammen på skift. Man kunne sige måske Lodbær om på forsædet op sammen med dig, som selvfølgelig kører bussen. Og så kunne de øvrige stabe kunne være om bag i. Ja, det ville være fantastisk at kunne tage på tur. Det ville være ligesom, da jeg voksede op med Palle, Polle og Rut. Ja, det er flot. Fra Palle, Polle og Rut over til Martin Knude. Skal vi have et Knude? Jeg tænker, at vi skal have Knude endnu. Nu går vi jo endnu længere tilbage. Uha. Det er fra samme sæson, så det er de sidste to, jeg har med. En bæktrøje. HFK Sønderjylland. Vil du tage med den anden? Ja. Hans søn er jo Julius. Ja, Julius far. Så der er jo lidt historik i det der. Mm-hmm. Det var jo efter et halvt år i Superligaen. Der skiftede man jo navn fra HFK til HFK Sønderjylland, for der blev vel en ministart til det her sønderjyske, vi har i dag. Uden at man kunne ikke slæbe helt HFK-navnet dengang. Så han var jo en... og man kan jo så tydeligt se, at Julius det er knægten, for de har jo samme hårpragt. Ja, det er jo fantastisk. Flot. Og så Haderslev Frysehus på brystkassen. Var det den her trøje, som i den sæson, hvor man vandt OB? Det der vilde comeback herude? Nej, det var i første division. Okay, det var første division. Ja, det her det er Superliga-trøjen. Ah. Og så en fantastisk idrætsmand for HFK og HFK Sønderjylland. Og Jesper Mortensen, målmand, der tog straffespark. Han scorede i det kan jeg huske. Der. To gange, tror jeg endda. Med VM-data på trøjen. Fantastiske trøjer, og også et bevis fra, hvor sønderjyske har været en gang med... det var deltidsansatte med 13 timer i erhvervslivet også, og så skulle de også spille Superliga. Så, er det matchworn, det her? Det er matchworn. Begge to? Det er altså guld. Det er så vildt, når man lige mærker forskellene på de her trøjer, så tager den her, ikke? Altså, prøv at forestille dig, at du spiller en af dem her i regnvejr. Det er jo bare 10 kilo ekstra. Altså, ja, det er jo virkelig massivt. Prøv at forestille dig at stå i den her trøje med de her, som vi havde for 14 dage, 3 uger siden. Altså, det vejr, vi havde ikke 35 grader. Prøv at forestille dig at stå i en sort trøje. Ja, det kunne noget. Det er ældre generation, ikke? Det er ikke så meget klønk og pjevs. Nej. Tak for de klimodere, Knude. Følg op med et godt spørgsmål. Jamen, nu skal jeg lige se, hvorfor. Det var Anders Bruun, vi kom til. Yes. Fransk hotdog, ristet hotdog eller krasser? Og skal øllen så, skal det så være Blackbird, Fuglsang Pilsner eller en Bluebird? Det var da jeg selv har fundet spørgsmål, det der. Men jeg kan jo ikke. Vi skal jo. Det, jeg kan lide det. Jeg kan lide det. Det er to. Ja, men der står, at vil du have fransk hotdog, ristet hotdog eller krasser? Ja. Og så følger det op. Og skal det så, det der skal ved siden af, skal det være en øl, som selvfølgelig vil være en fra Fuglsang? Eller skal du have en faxikondi eller en droge til? Du kan ikke lave en egen spørgsmål. Fuglsang er sponsor, og vi skal støtte vores sponsor her i huset. Ja, men det er en fuglsang, vi vil have spørgsmål. Altså, det er jo øl, faxikondi eller droge. Hjemme i min kælder, ikke? Der står der faktisk på nær din der 1864, tror jeg, hedder den øl. Så står der kun Fuglsang. Altså jeg må virkelig sige, det er også en af tingene, jeg virkelig har taget til mig, efter jeg flyttede herned. Altså Fuglsangøl, det kan jeg sådan noget, og jeg kan lide dem alle sammen. Men hvis jeg nu skulle vælge det her, så forestiller jeg mig at udse en kamp, og jeg lige sniger mig rundt forbi, inden jeg forlader stadion og tager en eller anden, som jeg altid gjorde os hernede med ringriderne på Sydbank Park. Altså så skulle jeg have en fransk hotdog. 100%. Det der ristet, det er noget snavs. Mm. Alt det der ud over hænderne, det gider jeg sgu ikke. Det er lidt mere til. Ja. Og så vil jeg helt klart vælge, lige nok til den, så vil jeg vælge den fra klubkassen, altså pilsneren. Og det, altså, den er ikke i... den står derovre, på lige tage den. Altså, den er godt nok tom. Nej, ja, den der også, ja, flasken. Altså, den her, ikke også? Det er jo ikke pilsneren. Den er jo en grøn en også. Nå, det er den her. Den er fantastisk. Jeg har tømt flækgården nede for det her. Og jeg tror ikke, man kan købe dem mere. Det er pisse i tæerne. Og I må ikke bande. Men det er mega frustrerende. Jeg synes, det er en fantastisk skyld. Jeg er enig. Helt enig. Ja. Og der var et eller andet, jeg ville sige til det. Hvad var det? Jeg ved ikke, at jeg skulle bare sulten. Og skal fordi du blev snydt af de der snacks, du skulle have haft med. Er der ikke meget at spise den her? Jeg havde ikke for at vide, at det var snacks. Ja, det har jeg sort på vidt. Altså, det er jo, du siger, at du skal have nogle lækkerier med. Og jeg synes jo, at sådan det er også lækkerier. Ja, det er sådan det er en bæk trøje. Men ved du, hvad jeg har til gode? Og det er helt oprigtigt. Jeg har ikke endnu oplevet Sønderjysk Kabor. Det må vi da lige... Jeg håber, der er en, der kan invitere mig på Sønderjysk Kabor, eller fortælle mig, hvor jeg skal tage hen. Det har jeg ikke set nogen steder.
Det er vildt nok efter halvanden år, ja. At du ikke har... Og jeg elsker kage. Ja. Jeg regner med, at du har taget noget med også. Jamen, jeg så hvis der, hvis der sidder en derude med de der 27 kager, eller meget, der skal til, og lige har en ekstra plads ved bordet med afstand, så... så sig til, så sender vi en sulten glind. Altså. Ja, det er 100%. Klasse. Per Schubert skriver, kunne Sønderjyske tiltrække nogle tyske spillere, som vi kunne trække tilskuere fra Nordtyskland? Ja, det ville jo være et kommercielt tiltag primært, fordi der også ligger implicit i, at vi skal tiltrække flere tilskuere fra det tyske. Nu var jeg selv i Tønder på træningslejr, og der blev jeg da i hvert fald mærke i, at vi var inde og se Sydvest spille mod Boldklubben frem kl. 1 i lørdags, hele truppen, eller en del af truppen. Og der lød jeg da faktisk mærke til, at der var mange tyske biler, blandt de parkerede biler til kampen der. Så det er klart, hvis der var et potentiale, og man kunne lave en eller anden undersøgelse, der virkede, så ville det da ikke være unaturligt, men først og fremmest skal det jo et, være nogle tyske spillere, der er dygtige nok, og to, nogen, som har lyst til at spille for Sønderjyske. Der er der et par spillere af dem, vi mødte i går fra St. Pauli, der vil være velkommen her til den kommende sæson. Så ej, det er langt fra over og afvisende overfor. Vi har jo haft, i hvert fald her, mens jeg har været her, Sebastian Mielitz, som har været en super repræsentant både for, ja, for tyskerne, men i særdeleshed også for det, vi står for her i Sønderjyske. Så det vil, jeg har kun positive erfaringer med spillere med tysk pas. Ja. Der er jo også fans i fanklubben, der er. Ja, ja, og sæsonkorthold også, ja. Så det begynder mere og mere. Ja, det er fedt, og det skal vi da have mere af. Selvfølgelig skal vi det. Ja. Man kunne lære den der tyske kultur, der er til. Det kunne jo være fantastisk. Ja. Jeg kunne godt se dig i den der cowboyjakke, cowboy vest, og så med emblemer rundt omkring, hvor du nu har, været. Alle nåle. Ja, det kunne være meget fint. Ja. Der har jeg min groundhopper her i stedet for. Ja, og det er knap så smart. Nå, Knutte. Louis Riedel, hvis du kunne vælge hvilken som helst spiller til Sønderjyske, hvem skulle det så være? Ja, altså jeg formoder, at der implicit i det spørgsmål ligger, at det skal være realistisk. Nu ved jeg jo, at Messi han lige nu er i nogle kontraktmæssige forhold nede i Barcelona. Altså alene med Messi, så vil jeg godt kunne garantere top 6. Men hvis vi sådan skal ramme et realistisk billede af, hvem der enten har optrådt i Superligaen og kunne være fedt at få tilbage, altså, så vil jeg jo nævne to. Den ene, det er sådan lidt mere med klubhjerte på, og de kulturværer, vi skal have, ligesom nogle af dem, vi har fået tilbage nu, med Pierre og Magdal Hente og så videre. Der vil jeg faktisk nævne to. Den ene, Drachmann, hvis ikke han kan finde sin plads i OB igen, det ville jo være en fantastisk spiller at kunne tage tilbage. En Bjørn Paulsen, når han på et tidspunkt med ikke så lang tid forhåbentlig stikker og begynder at kigge hjem, så er det også, vi skal være dem, de vælger til, hvis de kommer i har lyst til at komme hjem. Fordi det er den type spiller, vi skal have brug for. En Vibe kunne jeg også godt have tænkt mig var landet her. Og skulle jeg sådan tænke lidt ud over det lokale patriotiske, som ligger i Sønderjysk med DNA, så i morgen fylder Sylvester Ekbund 30 år. Og hvis ikke nogen af de større klubber kunne være interesseret, så ville han være en fuldstændig vanvittig spiller at kunne få hertil. Interessant. Ja, ja. Meget konkret. Jeg har det næste spørgsmål, det kommer fra Thomas Olesen, som spørger, hvem frygter I mest at møde? Ingen. Det havde jeg regnet, at du havde svaret. Godt. På. Knutte. Jamen, det sidste spørgsmål, hvordan har corona påvirket din plads for næste sæson? Det er en, der hedder Mads Fallesen, der har stillet det spørgsmål. Det ham skal vi lige selvfølgelig have med. Altså min plads, hvad ligger der i det? Det skal nok stå, det er sgu nok mig, der lige har skrevet forkert. Jeg tror, det står din plan. Ja, min plan. Jamen, tager jeg. Altså det, jeg vil sige, det er jo, at sådan i det der øje med den måde, jeg arbejder på, jeg har jo mange gange sagt, at jeg er kommet til Sønderjysk, fordi jeg er en projekttræner. Og vi forsøger at bygge noget på, og det er ikke alt med måles på resultaterne, men man kan jo se på mange af de unge spillere og alt det, der foregår, at vi gør mange af de ting, vi har sagt fra dag i dag. Og så kan man sige, at jeg er ærgerlig over to ting. Jeg har været her i halvanden sæson, en hel sæson. Og når man som os er i gang med efter en vinteropstart og har lagt nogle nye lag på at blive stoppet, så i et udviklingskontekst, selvom det er ens for alle, så der hvor vi er med den tid, jeg har fået lov til at arbejde med holdet, der var det helt klart en streg i regningen. Så kom vi i gang igen på den anden side af coronaen. Det er jo værdifulde måneder, vi går glip af. Så vinder vi pokalen og slutter rigtig flot af i det her nedrykningsgruppespil, hvor vi altså, leverer et, synes jeg, lige så magisk præstation som det at vinde pokalturneringen.
Men det, at vi ikke et har kunne bygge videre på den her pokalmestertitel, og få skabt den hype for fansene ind på projektet, få skabt hele den der dynamik, det kræver, samtidig med, at da vi egentlig er i vores bedste udgave, måske nogensinde i den tid, jeg har været her, og spillet er mest flydende, vi har hele truppen i gang, og alle kan gå ind og spille, og man føler, at der er sådan et flow, som man virkelig arbejder mange år på at få, så stopper vi bare og må ikke få lov til at spille færdigt. Og så ved jeg godt, at der er nogen, der vil vente til at sige, at nu har jeg haft 6 ugers opstart. Mm. Men den følelse, det moment, som vi brugte så lang tid på at skabe, da vi endelig fik det og havde det, så stoppede det hele. Og det kan du ikke bare stoppe på en tryk, på en stop, en pauseknap, og så bare sige, nå, nu fortsætter hvor vi slap. Det skal vi til at nu at fight og arbejde hårdt for igen. Og det synes jeg er faktisk uheldigt, hvis jeg skal sige. Fordi at det har påvirket planen for den kommende sæson. Så jeg er spændt, jeg er positiv og optimistisk, men jeg er også nødt til at være realistisk i forhold til, hvor vi er. Og ikke mindst med det, vi ikke har kunnet få med i kølvandet på der, hvor vi egentlig var. Og det kan man ikke undervurdere nok. Og så rent lavpraktisk betyder det jo også, for eksempel når vi skal spille i Europa, det er i stedet for at spille ude og hjemme og være garanteret en hjemmekamp, ja. Så er det bare lodtræk, når vi siger, okay, Victoria Pilsen, det er på udebane, og det samme, hvis vi kommer videre til 4. runde playoff-runden, ja. Så er der også kun én kamp. Så der kommer vi også til at påvirke de kampe, vi skal ud i Europa. Altså netop nu spiller du ind til corona, og hvad den har haft påvirket. Storytellingen, altså alle de fans, jeg møder, ikke, de kan også huske den der, selvom den går ondt i hjertet, den måde, som kampen blev afviklet på nede i Prag til sidst, så er det alligevel med til at få Sønderjysk på landkort. Og det her med, at vi nu kommer ud og repræsenterer Sønderjysk igen i Europa, men ikke kan have vores fans med, det kommer til at gøre lidt ved den der storytelling, som er så vigtigt. Kan du huske dengang? Jamen, vi vandt, ja, og vi var der, men vi var ikke helt med. Og det betyder også noget for den fremtidige udvikling, vi var inde på omkring fanscenen og alle de her ting. Og det ærger mig rigtig meget, men der er ingen, der kan tage ukuligheden fra os. Den bliver vi ved med at repræsentere, og den går vi i krig med i den kommende sæson også. Er det ikke også en fordel, at det kun er over en kamp, når man altså, ser det på den måde, at man ligesom kan... men hold kan ikke nå at lære dig til den returkampen og sådan noget. Du har fuldstændig ret, Martin. Altså, når vi nu rammer ind i tredje runde, fordi vi vinder pokalen, det vil sige, vi kommer ikke igennem de der lidt blødere modstandere. For eksempel Haka, som AGF rømmer ind i osv. Når vi rømmer direkte ind der i Victoria Pilsen, så er det klart, det er en større fordel for os at spille på én kamp. Det synes jeg. Jeg har godt nok set, at Johan han mener, at det med hjemmebane og udebane, det også godt kunne være en fordel. Og det er jo efter, hvordan man ser på det. Sportsligt set, der er jeg sikker på, at vi har en større chance over 2x45 end 4x45. Godt at høre. Så fik jeg også proppet et lille spørgsmål ind i den her udsendelse. Det er derfor, du er her. Fansens repræsentant, ikke? Hvad hedder det? Nu har vi haft 20 spørgsmål her, og vi håber, I sidder tilbage med en god fornemmelse. I er klar til at følge jer godt klædt på til, at det går løs her i 3F Superligaen. Inden vi lige slutter af, så skal vi lige, også her skal Glenn lige udvælge det bedste af de her 10 spørgsmål, vi har haft her i udsendelse 2. Og der er også lige en lille præmie, som vi lige kan forvente så længe, Knude. Det er en trøje, som faste seere, det vi kalder Lysblå Hjørne, har set før. Det er, skal vi lige vente en gang her. Det er en nummer 34. Vi prøvede at finde ud af, hvor pokker den kom fra, den her nummer 34. Og der var altså ingen, der gav det rigtigt eller kunne give os et svar på det. Så der er en eller anden spiller i Sønderjyske, der har haft den her trøje. I hvert fald som træningstrøje. Måske en prøvespiller, en eller anden, der lige kigger forbi. En af de unge har vist siden fået en nummer 34, indtil de fik de her lidt lavere numre nu her op til den her sæson. Men det er i hvert fald en matchworn sønderjyske trøje, eller altså træningsmatchworn trøje, som vinderen er det bedste spørgsmål, som Glenn han kører her. Jeg kan udelukke Frank Tabernå, for jeg kan ikke være i den. Nej, og jeg tror heller ikke, der stod reklamen her frøs på, mens Frank var. Mm. Så det, vi er tilbage i... enten Jakob eller Claus' tid, tror jeg. Ja, men jeg tænker en 3-4 år tilbage eller sådan noget. Passer det ikke meget godt med det? Det var lige før, vi fik Danfoss på trøjen. Ja. Der havde vi jo den der... Men igen, super gode spørgsmål, vil jeg bare lige sige. Og jeg synes faktisk, den der med at rejse Europa tynd i en autocamper var god. Men jeg må også sige, det er jo et fodboldprogram også. Og Kasper Wermtoft, det første spørgsmål. Hvis fansene på stadion skal gøre en ting markant anderledes, for pace-holdet, så synes jeg, det falder meget godt ind i det med, hvordan vi alle sammen er nødt til at give lidt mere og give lidt ekstra og bruge lidt mere, sådan at vi i fællesskab kan udvikle os, både på og uden for banen. Så den tilfalder Kasper over på Sjælland. Tillykke til Kasper. Ja, tillykke. Måske en glæde, som autograf på, ikke? Det vil jeg gerne. Ja.
Jamen, så kom vi til vejs ende. Tak for jeres massive deltagelse derude. Vi har fået rigtig mange spørgsmål og har kun lige fået plads til 20 her, men det har alligevel givet en times optag, så vi håber, I er lige så klar til fredagens kamp, som vi er, for vi er topklare, ikke rigtigt, Glenn? Det kan jeg love for. Og Martin fra fanvinklen. Jo, vi er også klar, også fra vi også skal snart ind i her i den her uge, skal vi også lave en podcast om, hvordan vi ser sæsonen, så det glæder vi os også til. Og det er vores klub podcasten, hvis I skal se, hvad Martin og de andre gutter, de har på programmet. Vi lukker ned for nu. Tusind tak, fordi I så med derude. Moin. Moin. Moin.